Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har rimelig meget, jeg gerne vil snakke med om lige nu. For det første, så kommer der nok ikke til at komme så mange videoer ud. Det er mit OBS, og ja, det er det jeg bruger, fordi jeg ikke orker at købe fraps. Det fucker lidt op, når jeg skal optage noget Minecraft, så ja, det kan egentlig kun optage internet lige nu. Hvilket er lidt noget lort, og det er den heller ikke specielt god til. Men ja, som I så nok kan se, så er jeg inde på min egen side. I kan altid gå ind og like den og skrive nogle fede opslag, så jeg skal nok kigge på dem en dag. Hvor jeg lige har en masse tid til bare, ja. Og så er der en til ting, jeg gerne vil snakke med om. Og det var faktisk, fordi mig og Nils, vi er i gang med at lave en ny Minecraft-server. Og den vil jeg råde jer til at komme ind og join, faktisk. Vi har lavet en helt unik slags server, og den er græsk tema. Jeg ved ikke lige, om jeg vil fortælle det, men fuck det. Og ja, den udkommer nok om en uge. Jeg vil ikke love jer noget. Men jeg er i hvert fald snart færdig med at få bygget det, jeg skal have bygget. Og han sætter kits op, og det er jo som sagt græsk tema, så der er nogle græske guder som rangs, og spawnet jeg bygger, det bliver også græsk, fordi jeg bygger sådan et stort tempel. Og ja, der kommer til at være nogle fede commands, og ja, I kommer nok også til at hygge jer. Og som sagt, så har jeg jo lige valgt at tænke lidt ud af boksen og vælge græsk, fordi det har jeg ikke selv set andre danske Minecraft-servers have et tema, der er græsk. Altså med græske bygninger, græske guder og græske alles. Hele muligheden. Aldrig set det. I må rigtig gerne skrive noget i kommentaren, hvis der ikke har fundet en eller kender en anden server, der har et græsk tema, fordi så tror jeg lige, jeg vil join den og kigge, hvordan den ser ud. Og hvis det er science, vil jeg selvfølgelig også lige prøve at kigge den ud. Men det er ikke lige fordi, jeg bare vil sådan, at jeg er på Skype og så bare optage hundredvis af videoer mere. Så vil det jo nok måske være nogle andre, der vil det samme, bare optage med os alle sammen. Og ja. Jamen, det var fint nok lige at fortælle lidt ud. Jeg håber, vi ses i næste video, hvis der ikke kan lide sådan noget her, hvor jeg sidder og snakker. Og jeg tror også, der vil komme nogle vlogs med mig og Nils, eller bare mig. Og måske noget fodbold og håndbold. Sådan, bare lige på stik. Men jeg håber, vi ses i næste video. Hej hej.